Nå, nu blev den 1 minut over 5, så jeg synes så småt, vi kan begynde og starte. Og så hvis der ligesom er nogen, der mangler, så må de falde ind stille og roligt. Jeg synes vi skal begynde. Først og fremmest stort velkommen til vores lille event her. Vi er sindssygt glade for, at der er så mange, der har haft lyst til at kigge forbi og tale om det her med et foreningsliv i en krisetid, og hvordan vi holder det i gang, og måske vigtigst af alt, hvordan vi ligesom sørger for at få sparket det godt i gang, når corona på et tidspunkt fylder lidt mindre. I den bedste af alle verdener, kan man sige, så kunne vi jo selvfølgelig kigge hinanden sådan ægte i øjnene, og ikke igennem et webcam. Sådan er virkeligheden nogle gange ikke, og det må vi jo så få til at fungere så godt som muligt. Det gode er måske, at vi er så langt inde i tiden med corona, at de fleste af os kender rutinen. I må meget gerne alle sammen slukke jeres mikrofon. Det lyder som om de fleste allerede har gjort det. Meget gerne tænd jeres kamera, så vi kan kigge hinanden bare en lille smule i øjnene, hvis man har lyst til det. Så skal jeg sige, at oppe i jeres højre hjørne, der er det vigtigt, at den står på det her speaker view og ikke gallery view. Så får I den bedste oplevelse, når vi så småt går i gang. Det hele vil blive optaget. Jeg så også, der var en, der har spurgt om det i chatten. Det vil blive optaget. Og hvis man undervejs får lyst til at spørge om et eller andet, så skal man bare væbne sig med lidt tålmodighed, fordi der vil blive åbnet for spørgsmål til sidst. Undervejs vil der komme noget video. Der vil også komme nogle spørgsmål til jer. Det er sådan set meget simpelt, det her poll-system, hvor I ikke skal foretage så meget andet end bare svare den svarmulighed, hvor I nu finder jer bedst til rette. Det må sådan set være det om teknikken, tror jeg. Og så vil vi sådan så småt gå i gang. Jeg kan starte med at præsentere mig selv. Vi er jo ligesom en gruppe af 5 journaliststuderende. Jeg hedder Nikolaj, og jeg kommer til at være vært i dag og ligesom styre showet så godt som muligt. Og det er jo sådan et emne det her, hvor jeg i hvert fald selv kommer til at bevæge mig ud et sted, hvor man sådan, som journalist i traditionel forstand måske skal passe lidt på med at være. For jeg er selv kæmpe foreningsmenneske. Jeg har været en del af en forening siden, at mine forældre, da jeg var 3-4 år gammel, tog den beslutning, at jeg skulle meldes ind i sådan en, og har sådan set været med siden. Ikke i den samme forening, men faktisk i alle mulige forskellige foreninger, i alle mulige forskellige afskygninger. Og ved også, at de kommer i mange forskellige former foreninger, og ved i den grad også, at mange af dem bliver drevet af nogle frivillige ildsjæle, som får det hele til at køre. Så er der jo det i øjeblikket, der er der ikke så meget, der kører, og det er jo selvfølgelig det, vi skal tale om. For skal man bare sætte sig ned og vente på, at corona på et eller andet tidspunkt har slået taget i os, eller kan vi på en eller anden måde både forsøge at holde folk engageret nu, og give dem noget af den her følelse, som jeg tror, vi jo alle sammen godt ved, foreningerne kan, og måske noget af det, som vi savner allermest lige nu. Der er både noget fællesskab, der er noget motion, der er noget sjov, og det er jo nok det, som de fleste af os mangler lige nu. Eller skal man ligesom sige, jamen kan vi netop på en eller anden måde gå konstruktivt til det her, kan man bevare sine medlemmer, hvordan kan man gøre det, og så igen det her med, hvordan sørger man for at komme godt i gang på den anden side, så man eventuelt kan indhente det tabte og måske mere til. Og heldigvis skal jeg ikke selv besvare det her spørgsmål her, for vi har sammensat et stærkt panel, som skal hjælpe med at svare på det, og lad os lige få præsenteret jer. Først vil jeg gerne sige velkommen til Christine Vinding Lauritsen, som er eventmanager i Café Klubberen ude i Bedre Malling Idrætsforeningen. Velkommen til, Christine. Tak. Jeg skulle lige unmute. Ja, og hvis vi lige sådan, bare lige for at få et spørgsmål din vej til at starte med her, hvis du lige sådan helt kort skulle sætte på ord på, hvornår du synes sådan foreningslivet er allerstærkest, hvornår vil du så sige, det er det? Jamen det er det jo i dagligdagen. Altså det er jo en vigtig del af ude i sådan et lokalsamfund, så er det en vigtig del af vores dagligdag. Det er hver dag, man tjekker ind og skal være sammen med sine kammerater eller familie eller venner, og enten dyrke sport eller hygge sig i caféen eller hvad man nu gør. Så det, jeg synes det er en vigtig del af det daglige liv i et lokalsamfund som vores, oplever jeg. Og det er jo det vi mangler nu. Altså det er virkelig, man kan mærke, at det fællesskab, vi har til dagligt, at det mangler vi. Så det skal vi prøve at finde her i den der virtuelle sammen hver for sig verden, som vi prøver nu. Og
En del af panelet er også du, Marie Greve. Du er bestyrelsesmedlem i det her idrætssamvirke. Velkommen til, Marie. Tak skal du have. Tak for invitationen. Jamen selvfølgelig. Og i lighed med Christine, så kunne jeg godt lige tænke mig til at starte med at høre sådan, det her idrætssamvirket, det er jo, I slår jo blandt andet op på at rådgive foreninger, aarhusianske foreninger, og lige nøjagtigt sådan noget med råd her, kan jo være virkelig brugbar i øjeblikket. Hvad er sådan dit bedste råd til en forening, som lige nu sådan savner lidt lys i mørket? Jamen, jeg tror, at det er en tid, hvor fællesskabet absolut står sin prøve. Jeg tror, det bedste råd, det er, at man går sammen og prøver at nytænke og innovere, hvad foreningslivet kan. Og de stærke kræfter, der er, kan man få bragt nogle nye spil, eller kan man gøre tingene på en ny måde, så man også kan få værdi af på den anden side. Men jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det her det er kun noget, vi kan komme igennem ved at gøre det fælles. Jeg tror ikke, der er en løsning, der hedder one fits all i det her. Det er meget afhængigt. Altså man kan sige, at vi har jo enormt mange foreninger under idrætssamvirket, så det er jo også forskellige behov, der er hos de enkelte foreninger. Og vi håber på at finde og ikke andet, så flere svar på det her. Til sidst kan jeg byde velkommen til dig, André Thelin Nielsen. Engageret på alle mulige måder i sådan den aarhusianske skate-scene, blandt andet det her Skateducate. Velkommen til. Jo tak. Mange tak. Og André, du måske sådan, ved jeg jo, den sådan, nu har jeg jo også lige selv bekendt kulør, sådan den mindst foreningsagtige, sådan i traditionel forstand i det her panel her. Hvad sådan, hvis vi skal prøve at tage ja-hatten på, hvad har været den største optur ud fra synspunktet som en del af Aarhus skate-scene her under corona? Den største optur under altså vi er jo foreninger, så vi er under samme regler som alle andre foreninger, men vi har måske et format, der er mindre holdorienteret som skatere. Det er en meget individuel sportsgren, hvis man skal kalde det. Så på den måde, så kan vi udøve lidt, som vi plejer, bortset fra, at vi ikke må være i hallerne. Men indtil for nylig var der ikke rigtig nogen skatehaller heller. Så der var vi jo også bare udenfor, hvor der var plads. Det må vi teknisk set stadigvæk, så længe vi ikke er for mange. Og når vejret tillader det, vel at mærke, og andre faciliteter tillader det. Så vi har egentlig haft blomstrede tider. Altså den ene forening, Skateducate, P-Skate-foreningen, vi voksede med, altså vi fordoblede vores medlemstal under corona. Det havde vi ikke regnet med selv. Nu ved vi lidt om jer tre. Jeg synes også lige, vi skal prøve at få en lille smule at vide om vores publikum her. Nu er der jo dejligt mange, der har haft lyst til at kigge forbi her. Så nu kommer der lige et spørgsmål, som i al sin enkelhed går ud på, at man bare skal svare på, om man er medlem af en forening, ja eller nej. Og så skal vi lige prøve at se, hvor mange foreningsmennesker eller det modsatte, der gemmer sig derude. Får I lige et par sekunder, selvom at det er et ret simpelt spørgsmål, så vi lige har alle med. Der er jo altså der er kæmpe overvægt til foreningsmenneskerne, og det siger mig også, at dem, som nu sidder her og kigger med, de kender helt sikkert til det miljø, som vi skal ud i lige nu, for da vi satte os for at prøve at finde nogle svar på det her, også fordi vi selv er engageret i det, så tog vi ud og gerne ville have syn for sagen, tog ud i en forening, for lige at få en stemningsrapport derfra, så vi tog ud til Brabrand, og det er også der, vi gerne vil tage jer med ud. Der kommer lige en video her. Nu skal I møde Jens. Jens er til daglig formand i Brabrand Idrætsforening. En forening for breddeidrætten, der så mange andre østjyske foreninger har stået med tomme haller siden den seneste nedlukning. Og der er en par afdelinger, der har haft behov for at prale lidt, kan man godt se. Der er nogen, der er blevet kåret til årets ungdomsklub i vores badmintonafdeling. Jeg tror, at Brabrand IF det betyder meget for rigtig mange mennesker i vores lokale område, ikke også? Og jeg tror, det er samhørighed og fællesskabsfølelse for området. Jeg tror, at man har en fællesskabsfølelse, når man er medlem af Brabrand IF, og man møder sine nabosbørn nede på anlægget. Og selvom der på landsplan er over 2 millioner medlemmer i danske foreninger, så glemmer medierne dem ofte.
det har været trist. Den del af det, jeg har været med i, der synes jeg ikke, der har været meget medieomtale på idrætsanlæg og idrætscenter og idrætsudøvere i de frivillige foreninger i forhold til for eksempel den fokus, der har været på fitnesscenter, som er en mere kommerciel. Jeg ved godt, der er også nogle mennesker, der har det som deres levebrød, dem der. Men jeg synes, når der har været medieomtale om folkesundhed og så videre, så har man det på de medierne, så har det været, at man snakker fitnesscenter. Det er vores petanque. Hej hej. Hej. Vi har lige en rundvisning her. Og det er ikke kun petanquespillere, der stadig holder aktiviteten ved lige i Brabrand IF. Vi har nogle fodboldspillere, der mødes, og PT og løver. De må ikke være på anlægget, men de mødes, og så løber de i grupper på 5 og holder grundformen ved lige på den måde. Og så har vi også haft nogle gymnastikhold, der har lavet noget yoga, online yoga, hvor man så laver det hjemme på stuegulvet. Altså i håb om at blive ved at have en form for fællesskabsfølelse i de forskellige. Ikke? Og så har vores kære cafémand Morten lavet nogle rigtig gode sociale tiltag med forskellige ting. Ja, det er også caféen, men der er også lige lidt mørkt lige nu. Og selvfølgelig lukket, som det er, ikke? Og det er Morten, vores cafébestyrer. Hej Morten. Som laver event til i aften. Ja. Morten, der til daglig driver Halcaféen, har under nedlukningen haft stor succes med sin egen mobile madbod i Brabrand. Og selvom han er passioneret foreningsmand, så kan han godt frygte en lille smule for fremtiden. Det vil være jubeloptimistisk, og ikke at tro, at dem, der måske er i periferien, at de ikke falder fra. Altså jeg tror, vi vil nok desværre, når vi kigger tilbage på det om et år, så tror jeg, vi vil se et lille dyk i medlemstallene. Fordi dem, der ligger sådan i yderperiferien, og ikke sådan, måske lige var startet og ikke helt var kommet ind, eller måske ikke helt var grebet af det, jamen de finder jo lige pludselig ud af, at man kan egentlig godt have en hverdag uden sport, ikke? Hal 1, som vi kalder, som er den kommunale hal, som faktisk havde 50 års jubilæum i 2020, hvor vi havde planlagt en mega stor event og kæmpe halvbal om aftenen, men den blev også udsat på grund af corona. Det bliver en udfordring, når coronaen forhåbentlig snart er væk. Kan vi så vende de medlemmer tilbage, vi har mistet, ikke også? Det kan jeg godt tage en frygt for, at der er nogen, vi ikke får tilbage, når som har fundet nogle andre ting at gøre, eller bare ikke komme i gang igen. Ikke også? Ja, så fik jeg set det lille indslag ud fra Brabrand, om lige fik mødt den fantastiske mand Jens Jensen her, som jeg bare synes, vi skal tage stafetten videre derfra, og jeg kunne godt tænke mig egentlig at starte med dig, Marie Greve. Han slutter på sådan lidt en trist mine, hvor han er sådan lidt bekymret for, om man kan vinde de medlemmer, der eventuelt er tabt tilbage. Altså, bør han være så bekymret, som han lyder til at være, ud fra hvad du ved om de aarhusianske foreninger? Jamen, det er svært at spå om fremtiden. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at det er jo en frygt, som bliver delt af rigtig mange foreninger, når de kigger i deres medlemskab lige nu. Man kan sige, der er jo også fra national side, både for DIF og DGI, jo kørt nogle kampagner om, at man skulle sørge for som medlem også at holde ved sit foreningsmedlemskab, og man skulle huske at betale kontingent, for det er vigtigt på den anden side. Men jeg tror da, at nu skal man i gang ude i foreningerne i anden omgang i forhold til kontingenter, i forhold til at blive ved med at fortælle den gode historie om, hvad er det foreningen er, og hvorfor er det noget andet end de kommercielle partnere, som Jens også refererer til. Så det er da i hvert fald en udvikling, vi også er spændt på at se, hvor fører den os hen af, når vi åbner op her stille og roligt hen over foråret. Så vi håber da at man ved at innovere foreningstanken og ved at blive holdt fast i at fortælle de gode historier, som minimum kan holde en medlemsstagnering, så vi ikke mister alt for mange medlemmer. Men jeg tror at det er nogle tanker, som bliver delt af mange aarhusianske foreninger lige nu.
Og det kunne jeg forestille mig også nogle af de samme tanker ude hos Bedre Malling i Idrætsforeningen, Christine. Hvad er de sådan, jeg ved jo, I har gjort en masse ting for sådan at holde engagementet oppe, selvom at man skulle sidde derhjemme og ikke kunne tage ned i foreningen. Hvad er det ligesom, I er lykkes med, synes du, i løbet af sådan nedlukningen her, både 1 og 2? Jamen, jeg synes, vi er lykkes med at skabe et virtuelt fællesskab på en eller anden måde. Vi har brugt Café-klubberne som platform, fordi Café-klubberne er ligesom eksemplet på det, der binder vores lokalsamfund sammen på kryds og tværs. Altså, vi mixer kultur og sport. Så det har vi holdt rigtig fast i, og lavet en masse ting, der gik ud for det, som ikke nødvendigvis handlede om sport, men som handlede om fællesskabet. Vi har haft lokal Kahoot, hvor vi online har svaret på spørgsmål omkring, lokalsamfundet, sport og kultur og alt muligt forskelligt, og quizzer om film og hvad det nu kunne være. Og lige nu har vi så en gå-kampagne, hvor vi samler kilometer ind, når folk går ud og gå, så skriver de op på opslaget og fortæller, hvor ude i vores dejlige natur de har været og sådan noget. Så jeg synes, vi lykkes med den her skabe noget interaktion, hvilket er faktisk en af de vigtige ting i det, vi laver nu, det er at prøve at interagere med vores medlemmer online, altså få dem til at svare tilbage, få dem til at fortælle noget, give os noget respons på, hvad der foregår hos dem, og så prøve at skabe noget glæde. Altså, vi laver også nogle sjove ting, altså en konkurrence, eller viser os din coronafrit frisyr, hvor folk de har sendt et billede ind, hvor grelt det står til derhjemme. Og det har betydet faktisk, at de ikke kun interagerer med os, men de interagerer også imellem hinanden, så de opnår det der fællesskab, som vi jo oplever, når man tjekker ind i idrætsforeningen og møder nogen, man kender, og sidder inde i caféen og drikker en kop kaffe sammen. Så det er jo det, den følelse og det fællesskab, vi har forsøgt at holde fast i. Og det synes jeg, vi lykkes et stykke hen ad vejen, og den måde håber vi på stadigvæk at være relevante for vores medlemmer og potentielle medlemmer. Og man kan sige, Andrea, I så helt sikkert også lykkes med et eller andet. Nu sagde du lidt selv før, I havde forøget jeres medlemstal med over 100% her i løbet af corona. Kan du prøve at sige lidt om, hvad det er, I ligesom har gjort, og ikke mindst at lykkes med? Altså, vi er jo så privilegeret, at videofilming og selvpromovering, det er så dyb en del af skateboarding. Altså, det er uanset hvor god eller dårlig du er, så det gør man. Man videodokumenterer alting i skateboarding, hvilket betyder, at vi har sindssygt let ved at håndtere sociale medier. Der er ikke noget nyt i det. Samtidig så henvender vi os til et segment, der æder sociale medier. Altså, især under corona, der er ikke andet at lave, mand. Så folk sidder, når de er ude at skide, så de kigger på deres telefon. Når de ikke ved, hvad de skal lave, kigger deres telefon. Altså, vi er i folks hjem hele tiden. Så jeg tror faktisk, at altså på en eller anden måde, så har vi været lidt heldige med, at sociale medier og hele den her internetkultur bare har boomet for sindssygt under corona. Fordi det, altså siden, han ved jeg, nogle af de ældste skatefilm, det er jo fra lige snart du kunne få noget, der minder om et kamera ud på gaden, ikke? Så er det jo begyndt at filme det, og så er man jo begyndt at dele det i de små skateshops og pisser papir. Og deres Instagram og Facebook så lige pludselig var en ting, og YouTube for den sags skyld, så var vi jo bare over det hele. Selvfølgelig, vi har gjort ting. Altså det er sådan noget, lidt det som Christine også fortæller, det her med at opfordre til interaktion. For eksempel nu her, hvor der er ingenting, der har åbent, der er ingen faciliteter, der har åbent. Så er sådan, hvordan bruger du dit skateboard nu? Og så er der piger, der lægger billeder op, at de laver yoga på det der fucking bræt der, kaster rundt med det, og det er totalt sprødt. Og det er sjovt. Altså det er skide sjovt. Der er godt alle ved jo, at det ikke er et skateboard, og du står ikke på skateboard, når du leger yoga med dit skateboard. Men så gør man grin med det, og så har man det selvivni. Nogen, der står og skater i deres sofa, eller ligger et bræt uden hjul, og alt det, jeg fiser bladet under, og står og hopper på deres gulvtæppe derhjemme. Så selvfølgelig, vi laver også ting, der opfordrer til interaktion, men jeg tror faktisk lige så meget, det er for vores egen skyld. Og det er simpelthen, fordi vi savner at være sammen med folk, der er ikke bare vores egen lille interne gruppe, der mødes over Zoom en gang i ugen. Altså, så er det lidt sjovt, at nogle af de andre piger, der plejer at komme ned og skate med os hver tirsdag, de sådan lige kan sige, vi findes stadigvæk. Hallo. Og oplever du, altså nu kan man sige, du er jo som sagt måske ikke sådan engageret i en helt klassisk forening, som vi ser fra Brabrand her, men synes du måske, at nogle af de her sådan i traditionel forstand helt klassiske foreninger har været gode nok til ligesom at gribe den her mulighed med at rykke noget aktivitet over på SoMe og tage de der altså muligheder, der så selv har været, selvom det har været lukket ned meget af det? Altså det er svært at sige. Som du selv lidt pointerer, så er jeg jo heller ikke den store foreningsmand selv, så hvad jeg selv har set, det ved jeg jo ikke særlig meget om, for at være ærlig. Men med det sagt, så alt hvad jeg er en del af, ikke alt, stor del af det jeg er en del af, er jo formelt organiserede foreninger.
Det er den måde, vi får kommunale tilskud og fiser ballade, så der ligger vi jo inde under der. Men jo, altså jeg er en del af en kampsportsforening, som ikke har været særlig gode til det. Altså den måde, vi træner på, vil være fuldstændig kompatibel med, at man gjorde det hjemme i stuerne, fordi størstedelen af træningen egentlig ikke er en fysisk sparring. Vi står ved siden af hinanden, egentlig med masser af afstand, og så spejler vi bare det, vores, hvad vi kan kalde det, lærer-ting gør. Vedkommende kunne jo godt filme sig selv, og så bare livestreame det, eller lægge det op somewhere, og så kunne man stå hjemme i stuen og gøre det præcis samme tidspunkt. Og jo, det vil ikke være det samme. Der er de her ritualer med, at man skal sige hej til det her skide tæppe, når man går ind og sådan noget. Men altså, selve træningsformatet er jo præcis det samme, og vil egentlig ikke kræve meget mere, end at de her trænere lige gad at prøve at forholde sig til, hvordan gør det foran et kamera. Men det kræver også energi og ressourcer. Og det er jo det, man kan sige, det er måske mere egentlig også dig, Marie, som ligesom kan sige, jamen, I har meget fingeren på pulsen om, hvad der sker i de forskellige foreninger, og har de forskellige foreninger været gode nok til at netop prøve at se, om man kunne rykke det over og blive digitalt? Altså, er der for mange, der bare har siddet og ventet på, at nedlukningen ligesom stoppet, ophørt? Jeg tror ikke, der er nogen foreninger, der sætter sig og venter på, at tingene kommer til dem. Det vil være naturstridigt i forhold til de mennesker, som tit og ofte er en del af de frivillige foreninger. Men det er jo, jeg tror da ikke, at, altså også som jeg startede med at sige, altså der er jo ikke one fits all her. Så det har da taget noget tid at skulle omstille sig, hvis man har været en traditionel forening. Og måske også taget tid at finde de kompetencer i foreningen, som så kunne bidrage lige præcis på det her, som er noget nyt. Men jeg synes også, at man kan se hen over efteråret, at der er sket en positiv udvikling i forhold til den måde, at foreningerne tænker det på, den måde, de lader sig inspirere af hinanden. Og så er der jo forskel på at være veteranidræt, og på at være en forening af studerende, en klub, der har et studiemiljø som primær klientel. Så har man jo forskellige forudsætninger for at tilgå den her opgave. Men jeg synes, at foreningerne er, som altid jo er præget at gå på at få løst tingene bedst muligt, også i den her situation. Og måske det har givet mulighed for at kigge organisationen igennem og finde nogle andre kompetencer, end dem man normalt kigger ind i, som man også kan bruge på den anden side af en pandemi og en nedlukning af foreningslivet. Og man kan sige, Christine, du har selvfølgelig været en del af engageret i en forening, både ved den første nedlukning og ved den anden nedlukning. Jeg tror, alle kan genkende det her med, at det er lidt sejere træk her i anden omgang, end det var i første omgang, ikke? Hvordan oplever du ligesom den forskel? Altså skal der mere til ligesom at få engageret folk her ved anden nedlukning, end der skulle ved den første? Ja, jeg synes godt, vi kan mærke det. Altså måske på vores online-træning, at der er kommet så mange forskellige tilbud. Og så er det også den her, for eksempel skolebørnene, de sidder meget ved skærmen hele dagen. Altså det er jo nogle, vi vil gerne nå ud til børnene og børnefamilierne, og de har jo siddet de her lange dage bag skærmen, så tjekker man ikke ind senere på eftermiddagen for at følge noget andet på skærmen. Så vi har tænkt meget her i anden bølge i at lave en kombi af det virtuelle og det, der sker ude i naturen. Det kan vi mærke, at nu vil folk faktisk gerne lave noget udenfor, netop det der med at sende nogle billeder. Hvad har du oplevet? Lige nu har vi naturdetektiv. Vi er inspireret af Bjerge, som har lavet noget naturdetektiv, hvor man finder ting ude i naturen og loader op, og vores gå-kampagne. Så vi tænkte meget, da vi gik ind i den her anden bølge, hvad gør vi? Fordi vi kunne også mærke, at vi selv var ramt på, hvordan skal vi være kreative igen? Hvor finder vi lige det tredje gear? Der er vi heldige at finde det der gå, og det er der mange, der har gjort. Altså det har været det, men jeg synes, det er svært. Altså vi kan mærke, at nu trænger vi til, at der kommer en lempelse af en eller anden ret, som gør, at altså, hvis vi bare kunne komme til at være 10 udenfor, altså det sidder jeg meget og venter på, fordi det kan åbne for vores CrossFit-hold og nogle andre ting, at vi kan lave nogle flere gode løberhold. Så jo, jeg synes, det her det trækker rigtig meget tænder. Så jeg kan rigtig meget følge det, de siger ude i Brabrand, at nu håber vi på, at der kommer et eller andet til os, at udendørs, at det er nok, vi tør håbe på lige nu, i en eller anden form, at der bliver åbnet noget op, og vi er super glade for, at skolebørnene er kommet i gang, fordi så tænker vi så også håb for, at de kan komme ud i foreningslivet, når de kan komme i skole. Så det giver os håb. Og man kan sige, det er jo så selvom vi selvfølgelig alle sammen håber på, at der bliver åbnet en lille smule, så er vi jo stadig der, hvor at det meste er lukket ned, og det, Andrea, det er jo også noget, som I selvfølgelig må forholde jer til, men alligevel har
har I formået at forøge de her medlemmer her? Forventer du, at nogle af dem, som ligesom er gået mod jer, måske vender tilbage til noget af det mere klassiske foreningsliv, når det nu bliver åbnet? Eller forventer du egentlig, at I sådan har fået kapret de medlemmer nu, og de kommer til at også være der, når det hele åbner? Altså, jeg håber at de vender hjem, hvis de har foreninger, de er knyttet til. Man kan sagtens være en del af flere fællesskaber. Det tror jeg er meget sundt. Men altså, skateboarding har jo den her vinterhi hvert år. Altså, så den her lockdown, at den bare startede tidligere, end hvad vi har regnet med. Eller, fordi sidste år, der fungerede det jo, fordi vi var udenfor, ligesom resten af samfundet kunne sagtens være udenfor. Vi kunne ikke fornemme, i hvert fald som udøver, at der var corona sidste år. Nede på skateparken var der fandme ikke nogen, der skænkede en tanke, hvor tæt vi måtte være og fise på ladet. Og det var heller ikke min opfattelse på hverken fodboldbaner eller andre steder, der var nogen, der skænkede en tanke. Så på den måde, så var det jo fordi, det var sommer, og vi var lidt milde omkring restriktionerne. Men jeg ved jo også, fordi hvis man skal kigge, jeg ved også, at I jo, hvilket jo har været, det har der været masser af, men I har også ligesom lavet jeres form for hjælpepakke. Hvad gik det ud på? Jo, det var da sidste år, lige da den første lockdown, den ramte, og restriktionerne kom ind. Det faldt jo lige sammen med, at vi gerne ville ud igen. Der var foråret kom, og der har vi jo så vores ugenlige sessions, hvor vi mødes hver tirsdag og skater, og bare åbne. Man kommer ind, låner et bræt, sikkerhedsudstyr, hvad fanden man nu har brug for, og så triller man med os, og så er der nogen, der sådan er værter og lidt tager imod en. Det kunne vi ikke. Det måtte vi jo simpelthen ikke lave, og så var der en af pigerne, der fik den her, i mit hoved, sjove idé med, vi laver bare hjælpepakker, så kan folk låne skateboard og sikkerhedsudstyr i 2 uger, tror jeg det var, og så lige få sådan en introduktion. Så kommer man ned og lige ser, hvordan kommer du i gang på brættet, hvor finder du YouTube-videoer og bla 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 bla. Og så havde vi lavet sådan alt muligt gøjl ud af det med, at så fik du en lille bog med spots i Aarhus, hvor du kan skate, tricks du kan øve første gang du står på dit bræt. Fucking mange klistermærker, altså vulgært mange klistermærker. Det var overhovedet ikke særlig bæredygtigt. Og så kom folk i gang. Og det gav jo selvfølgelig også en helvedes masse opmærksomhed, fordi folk vil gerne fortælle, hvad de gik rundt og lavede. Så folk smider op på Facebook, Instagram, alt det der lort med, se, jeg er begyndt at stå på skateboard, det er Skateducate, der har gjort det muligt, og så spreder det sig jo som bølger. Og det endte faktisk med, at vi havde så mange efterspørgsler på de her hjælpepakker, at vi måtte bede folk om at vente i så længe, at nogen endte med at købe et bræt, i stedet for at låne et af os. Så det var en kæmpe succes, må man nok sige. Og det er jo også, man kan sige, en måde at både, især selvfølgelig at få nogle medlemmer, men også bare fastholde nogle medlemmer. Jeg kunne godt lige tænke mig at vende tilbage til noget af det. Kan jeg bare referere fra videoen der, men du var også lidt inde på det, Marie, at han frygter de her, der ligesom ligger i periferien, de medlemmer, de falder fra. Og nu har vi jo et publikum med en masse foreningsmennesker, så jeg ved ikke, om vi lige skal prøve at høre, hvor mange blandt publikum, der sådan har overvejet egentlig at melde sig ud af sin forening her under corona, for lige sådan at se. Så får I folk igen i et par minutter, eller et par sekunder, må vi nok bare holde det på. Må man shame dem, der siger, at de overvejer vel sig ud? De kommer op og bliver pindet, så man lige kan se, hvem det er. Nej. Der er folk, holder fast. Der er nogle loyale i publikum, det kan jeg godt lide, men alligevel sådan, Marie, nu er der 13%. Jeg tror også, at vores publikum måske er sådan lidt overvejende nogle rigtig stærke foreningsmennesker, men hvis vi ligesom skal sige, der sidder nogle foreninger, der har den her frygt derude, hvad gør man allerklogest lige nu i forhold til at holde dem fast, dem som måske er lige ved at vippe ud? Det er jo et stort og godt spørgsmål, og kendte vi svaret, så ville det nok også være nemmere at være idrætsforening lige nu. Men jeg tror jo meget, at det Christine også har været inde på, det her med at blive ved med, og det ved jeg godt kan være hårdt, at blive ved med at innovere sig selv og være relevant. Det tror jeg er rigtig vigtigt, at blive ved med at som minimum have løbende dialog og kommunikation ud til sine medlemmer, så de føler, at de stadig er en del af noget. Og det kan være på både
på stort og småt plan, også selvom man ikke kender fremtiden, men det der med, at man skaber noget nærhed til dem i en kommunikationsportefølje, tror jeg er rigtig vigtigt, for at de ved, hvad der sker, så der ikke opstår utryghed og usikkerhed på, hvor er min forening henne i det her, men at man hele tiden forsøger at kommunikere om, hvad vil vi gerne, hvorfor er det, I skal blive ved med at hænge på, og når man så kan lægge alle mulige tiltag oveni, som for eksempel ude i BMI, jamen så tror jeg stadigvæk, at fællesskabet kan bestå på en alternativ måde, også under de her præmisser. Og tiden løber stærkt, men jeg kunne lige godt tænke mig at måske ende debatten egentlig, ikke så meget med foreningerne, men måske hos os, der sidder og hører på det her, for Christine. En ting er, at I jo har gjort en masse ting, men hvad kan man sådan som foreningsmedlem, nu kan vi jo fornemme, at der er masser af foreningsmedlemmer, der er også masser, der holder ved. Hvad kan man ligesom selv gøre for at hjælpe jer foreninger i denne her svære tid? Jamen altså, der er nogle steder, hvor du jo selvfølgelig direkte kan støtte økonomisk, altså selvfølgelig betale dit kontingent eller forlænge, hvis du har et fitnessmedlemskab, du kan trykke på forlænge, så er det jo sådan den økonomisk, men for os betyder det rigtig meget, at man følger os, at de giver noget respons på vores opslag, eller deltager i nogle af de aktiviteter, eller simpelthen skriver en sød besked til træneren, de savner, eller altså, jeg tror, at vi har haft sådan en kampagne, hvor vi opfordrede til, at man ringede til en klubkammerat eller en træner, og fik noget dialog og fortalte, altså man savnede dem, og hvad det betyder for en. Interaktion betyder enormt meget for os, at vi kan mærke, at de er derude, vi kan mærke, at de bakker op. Så det tænker jeg, det er noget af det, man kan gøre, det er at holde sig orienteret, og se, hvad ens forening laver, og støtte der, hvor man kan, de forskellige initiativer, om det går ned i Brugsen og købe takeawayen, som er et samarbejde med idrætsforeningen, eller lægge sit kilometerantal op og skrive, nu har jeg gået 8 kilometer i dag på tråden, jamen, så kan vi jo mærke dem. Og det betyder rigtig meget for os som forening, at vi kan mærke vores medlemmer, og vi kan mærke, at lokalsamfundet bakker op og glæder sig til, at idrætsforeningen kan åbne. Så jeg vil sige, interaktionen, ud over det økonomiske selvfølgelig, så betyder interaktionen rigtig meget for os, at vi kan mærke dem. Det er jo det, som jeg brænder for. Det er jo at være socialt sammen med andre ude i min idrætsforening. Så det tror jeg, det er det, man kan støtte rigtig meget ved at være der. Og med det synes jeg, det er oplagt lige at høre, om der er nogen, der er derude, og som har lyst til at stille et spørgsmål til vores panel her. Man kan enten bare bryde ind, eller man lige kan skrive ned i chatten til et spørgsmål, så kan jeg læse det højt, så alle kan høre det. Så hvis man brænder ind med et eller andet, så stil gerne et spørgsmål til enten André, Christine eller Marie, så kigger vi på det. Og hvis ingen byder ind med noget, så har jeg masser af spørgsmål, som jeg godt vil køre videre. Kan man godt spørge publikum om noget? Er det sådan... Det er du velkommen til. Så kan det være, nu kommer der noget her, men mens folk lige skriver nogle spørgsmål, så kan Andrea, du er velkommen til at lige prøve at spørge publikum om noget. Jamen det er bare sådan, hvorfor folk overvejer at melde sig ud? Det er 13%, og hvad var det, 6%, der sagde, at de ikke var med i en forening, så der er jo nogen ekstra, der overvejer at melde sig ud. Og altså, jeg kan sgu ikke trække ud af røven, hvorfor de vil melde sig ud. Altså, jeg er total foreningsmand og fællesskabstype, og jeg tænker, at de må sgu vide, hvorfor de ikke gider være meldinger. Altså, er det spild af penge eller tid, eller hvad? I må meget gerne skrive det. Send det på Snapchat. Jeg lytter alle steder. Bare fortæl mig det. Jeg vil gerne vide det. Og hvis man ikke har lyst til sådan et meget foreningstungt publikum her, så kan man skrive direkte til André, hvad grunden er til, man overvejer at hoppe fra. For nu kommer der faktisk et spørgsmål, så lad os lige prøve, og mens vi afventer det, se om vi kan få nogle svar på det her. Vi kan starte med Lone, som her spørger, om I kunne finde på at lave noget sommertræning. Den kan vi måske starte med at sende ud til dig, Christine, om det er noget, I tænker sådan, hvordan sommeren sådan skal, hvad har I ligesom med forventninger til, at I kan få op at stå til den tid? Jamen, vi har faktisk allerede søgt super sommer Aarhus Kommunes. Der er mange kommuner, som laver sådan nogle sommerferieaktiviteter, som man kan byde ind i. Vi fik støtte fra Idrætssamvirke til at prøve at lave noget sommercamp på tværs af sporten. Nu er det meget traditionelt, at ofte så sommercamp eller sommertilbud, det er sådan håndbold, fodbold, badminton. Vi ville lave noget, der gik på tværs og viste mangfoldigheden og havde fokus på, at man ikke nødvendigvis skulle være god til noget bestemt for at dukke op. Så vi har faktisk allerede søgt og lavet en uges aktivitet i uge 27,
og derudover vil vi kombinere med nogle af de tiltag, vi havde god held med en åben hal og andet. Så vi tror på, at der bliver brug for noget aktivitet til sommer, så vi har allerede budt ind på det plan, og vi er allerede også ved at, men det kan jeg jo se, der var et spørgsmål omkring, vi er allerede ved at kigge på også, hvordan vi skal åbne, hvis vi får lov til at åbne, så det venter jeg lige med at sige noget om, men vi er klar til sommer. Men lad os lige tage spørgsmål her fra Claus, det er noget, vi har talt en lille smule om. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Marie. Du siger jo også selv det her, der er jo stor forskel på, om man, altså hvilken aldersgruppe man ligesom henvender sig til, og vi hører jo, at der er også fra Andres side, og Christine nævner, der er også stor fokus på unge og fastholdelse der. Hvad gør jeg ligesom af tanker om sådan senior, old boys, ladies, idræt og opstart og fastholdelse? Det er jo rigtig svært for mig at gå ned i konkreter, eftersom vi har lidt over 400 foreninger under idrætssamvirket. Men jeg tror jo også, at de aldersgrupper kan måske være svære at fange i det her online virtuelle, men jeg tror ikke, deres behov for at være en del af fællesskabet er mindre. Så jeg tror der absolut, der ligger en opgave på den anden side for foreningerne i at være opsøgende i de her kategorier på en anden måde, end dem man har kunne fastholde i et virtuelt fællesskab. Men jeg tror også, det er for mange, særligt i den øverste aldersgruppe, at der er virkelig også en sult efter at komme tilbage og være en del af et foreningsfællesskab. Og det skal man jo selvfølgelig som forening være klar til at kunne absorbere på den anden side, når vi kender genåbningsmulighederne over tid. Så jeg tror, man skal være ops på den sult og være god til at tale ind i den som forening, også på mere klassiske principper, som rammer den målgruppe bedre. Og det er jo meget sjovt at høre fra dig, Andreas, som du siger jo også i mest via Zoom og sådan noget, at kunne fastholde sådan, den mere yngre del, men har I også haft ligesom tilslutning fra en anden del, altså fra den mere ældre del af befolkningen i forhold til jeres tiltag? Altså i Skateducate, det er meget unge kvinder, der mødes med unge kvinder. Altså det er sådan segmentet, der er der, ikke? Så er der det, der hedder Aarhus Skate Scene, som er, hvad skal man kalde det, moderorganisationen for de danske, aarhusianske skateforeninger. Der er det faktisk de ældre, som vi har haft størst fokus på. Dels fordi, at langt størstedelen af skaterne egentlig er nogle gamle røvhuller. Og det man så har kunnet udnytte her under lockdown, det er, at vi har kunnet gå og bygge. Altså, det må vi jo godt. Hallen er lukket, så der er ikke nogen, som sådan, der udøver noget. Så vi har faktisk holdt det levende ved at gøre det muligt at komme ud og bygge. Og mange af de her gamle skater har jo bygget, jeg ved ikke, hvor meget DIY i deres unge dage. Og jeg tror måske, det har været sådan lidt det er sgu lidt sexet at få lov til at komme ud, og man er inden for hele dagen, man arbejder hjemme, og så lige pludselig, så kan du komme ud i skatehallen, og du kan lige få lov at bygge lidt. Om der er nogen, der lige triller en tur, når de alligevel er derude, det kan jo ske. I don't know, altså. Men på den måde, så har man jo givet min undskyldning for at blive en tættere del af foreningen. Altså hvis du vitterligt rundt og bruger, jeg ved ikke, hvor mange 100 frivillige timer på at bygge en bowl, så kunne man godt forestille sig, at du også kommer, når vi åbner igen. Så på den måde har vi holdt ret godt fast i de gamle, primært mænd, må jeg nok indrømme, når det kommer til byggedagene. I forhold til kvinder og old ladies, eller hvad man skal kalde det, så er der meget få. Altså, jeg tror, de 2 gamle damer i Aarhus, der gider stå på skateboard med os, de er der. Jeg håber, der kommer en tredje i løbet af 21, så er vi vækstet for sygt. Det vil være fedt, men det er ikke det største segment. De er sgu under 30 største, der gider køre med os. Men så kunne jeg godt lige tænke mig, for jeg synes, Claus kommer med et godt spørgsmål her med, at hvilke tanker I ligesom gør jer i forhold til samarbejde med institutioner, altså skoler, SFO og klubber i tiden efter opstart, fordi der er i øjeblikket også et frafald også fra de institutioner, og det kræver måske et forstærket samarbejde. Andrea, vil det ikke være oplagt for jer ligesom at styrke det samarbejde? Der er stadig lyd på mig. Fedt, mand. Kan du lige stille spørgsmålet igen? Jeg har lige fået en direct message, jeg så har læst. Sorry. Okay. Jamen det er bare, hvilke tanker I gør i forhold til at samarbejde med institutioner, og på den måde, altså sådan en give and take, hvor at både institutionerne bliver styrket efter opstarten, men også I ligesom får noget derfra. Jamen altså, lige inden lockdown havde Aarhus Skate Scene sådan set sat et kæmpe institutionsarbejde i gang. Altså vitterligt fundraisede penge til, at jeg kunne sidde derude og trække institutionerne ind. Den er lidt svær, fordi det er en individuel sport. Du må selv finde energien, og så skal vi andre sgu nok bakke op, når du først er der.
Og der har vi så prøvet på at lave noget institutionssamarbejde, og igen, det ligger blandt de unge, altså det er det, vi trækker i. Og det er jo blandt SFO'erne, det er blandt de her, hvad hedder sådan noget, fritidsklubber, fritidsinstitutioner, eller man skal sige. Og det er en kæmpe succes i de timer, hvor det kører. Så snart, at ungerne selv skal afsted, så er det fucking intimiderende, fordi når du står på et skateboard, så falder du hele tiden. Du slår dig, og der er en præstationskultur, der gør, at du er bange for at falde og slå dig. Jeg vil ikke sige, at den ligger i skateboarding. Jeg har ikke selv oplevet den, mens jeg er her. Men den hører jeg fra forældre, der skal til at gå i gang. Så mange institutionelle samarbejder, vi har haft, er for kortvarige til, at folk kan komme, under huden på den der præstationskultur. Og så bliver det bare intimiderende, fordi så kan du møde en 8-årig, der fucking ripper, og du er røv elendig i forhold til den her 8-årige. Så er det altså ikke sjovt at være 13-årig, og gerne vil være lidt sej over for de andre. Den her 8-årige så fuldstændig smadrer dig på et skateboard. Og der har vi svært ved at få forløbene til at køre så længe, at folk kommer sig over den der målen sammen med andre, og egentlig fokuserer på, jamen skateboarding handler ikke om de andre, det handler om, hvordan du har det på dit fucking bræt. Jeg tror, den ligger hos os. Vi skal simpelthen være bedre til at sige, at vi har brug for mere tid. I er nødt til at komme længere tid. Og bare lige her til allersidst, kort for dig, Christine. Hvad tænker du i forhold til det her samarbejde med skoler og sådan noget? Fordi der er vel også noget i, at man måske nærmest kan bruge den her nedlukning som sådan en gyld mulighed for at give det et ordentligt boost, når det åbner igen, og folk virkelig savner det der fællesskab. Og der kan I jo lige nøjagtigt give det, som folk måske har savnet i et halvt år. Eller et år, men da. Ja, altså jeg tænker, at skolesamarbejdet er rigtig vigtigt for os, og vi har noget åben skole, forskellige åbne skoleforløb, støttet af de her ULF-midler, der er i Aarhus. Og vi havde held med faktisk i den første lockdown, lige før sommerferien, der vidste vi, at idrætslærerne var presset, eller lærerne generelt var presset, fordi der skulle være en kontaktlærer, som fulgte det her skolehold, eller man kan sige klasse rundt, og det vil sige, at de havde ikke nødvendigvis nogen idrætskompetencer. Så vi skrev til skolen, at vi havde altså nogle frivillige, som gik hjemme, de havde man arbejdet hjemme, og der er fleksibilitet hos vores træner, så vi kunne gå ind og byde ind. Så vi fik faktisk forløb både i tennis og i håndbold og orienteringsløb der lige før sommerferien, og der havde vi det var en god måde, hvor vi kunne gå ind og hjælpe i forhold til corona. Og skolerne har også skrevet til os, hvad laver I aktivitet i caféklubberne? Er der noget, vi kan inspirere og bruge i skoletid? Så de har været med ind i kilometerkampagnen, og nu laver de skattejagt og sådan noget. Så vi står ligesom sammen, både skole og idrætsforening i den her tid, og vi arbejder på et stort bevægelsesprojekt om bevægelsesglæde, som jeg tænker bliver sindssygt vigtigt nu her, når vi kommer på den anden side af corona. Så jeg er rigtig glad for, at vi nåede at have den snak inden anden bølge, fordi at nu bliver det rigtig vigtigt at få de her børn til at... Altså vi hører jo fra forældrene, det er også det med den interaktion, vi har i øjeblikket, når man også mødes nede i Brugsen andet. Vi hører, at forældrene har rigtig svært ved at få børnene til at bevæge sig efter sådan en lang dag foran skærmen. Hvordan får man lige skubbet ud og sådan noget? Og det prøver vi jo at inspirere til. Og så bliver det sindssygt vigtigt, at vi griber dem her, når de bliver lukket ud. Så det bliver spændende. Og det er jo også spændende det her, men desværre så har vi jo også en tidsplan at holde, og tiden løber stærkt, men jeg synes i hvert fald, at jeg tager herfra med fornyet tro på, at der selvfølgelig nok skal være masser af foreningsliv, når corona engang slipper os. Så med det, og jeg kan se, at der stadig kommer nogle spørgsmål ind. Det virker som om, I alle tre er åbne for, at hvis man har lyst, så kan man på en eller anden måde tage fat i jer eller foreningen, og så er der forhåbentlig nogle svar at hente. Og så vil jeg bare sige tusind tak til jer i vores lille panel af Andrea, Marie og Christine. Tak fordi I ville være med. Tak for invitationen. Og tusind tak til jer, nogle af 50-60 mennesker, der gad at kigge forbi. Det var fedt med så stor opbakning til det her. Jeg håber, I har fået igen lidt energi ud af det her, og en saltvandsindsprøjtning til at tro på, at der er masser af foreningsliv at hente, både nu, men selvfølgelig også bagefter. Så tak for det. Godt. Moin, moin. Hej. Hej.